Jeg hedder Henrik. Jeg er sæddonor. Og det er jeg, fordi at der er mange, der ikke kan få børn selv. Og der føler jeg mig privilegeret, at jeg er sund og rask nok til at hjælpe dem. Det er stort for mig. Og jeg ved, at det har stor betydning for dem, at jeg kan hjælpe. Der er selvfølgelig det økonomiske aspekt i det. Det er ikke fordi, jeg står og mangler penge. Jeg ser det bare som en bonus. Grunden til, at jeg gør det, er, fordi det er vigtigt for mig, at jeg kan hjælpe andre med at få det barn, de drømmer om. Den første tanke, jeg havde sådan lidt, okay, hvad hvis jeg ikke er god nok? Fordi det er jo sådan lidt en skræmmende tanke med, ja, hvad nu, hvis jeg ikke er god nok? Men nu er jeg synes det alligevel, det er fedt. Altså, jeg er så lidt stolt over, at jeg kan. Jeg har nok tænkt, at mange de har nogle fordomme omkring, at jeg har en masse børn rendende rundt i byen om et par år. Men sådan er det jo slet ikke. Jeg har mere de tanker om, at de børn de netop får nogle forældre, som kan få for det barn, de ønsker sig allermest. Jeg har da selv tænkt at få børn om nogle år, og jeg forstår uden tvivl godt dem, der vil have børn. Det må være det mest fantastiske. At kunne sætte et barn i verden. Specielt for dem, der ikke selv kan få det. Og at det alligevel kan lade sig gøre. Det må være det bedste i verden.